alkohol. Nej. Vi kommer ned på siden, ikke? Det er fint. Nej, den er så ubehagelig her. Jo, jeg hader den allerede. Jeg er faktisk rigtig dårlig at tænke, at jeg skal køre op. Vi kører bare rundt. Nej, vi gør ikke. Vi skal helt igennem, og man føler, man ryger over. Nej. Det gør det jo ikke. Du kan jo ikke gå over. Ja. Jeg vil ikke have været med dem. Jeg er stadig. Godt så hende. Ja, du kunne godt så. Hvorfor har du noget så meget?